Jamen, jeg vil også sige tak for, at jeg blev inviteret og fik lov til at komme her og få lov at fortælle, hvad vi går og laver nede i galleriet. Jeg startede det her galleri nede i kælderen på Borgerdige nummer 16 her for 2 år siden. Og min plan det var, at der skulle jeg sidde nede og være selvfed og ikke have nogen andre til at komme, kunstnere til at komme derned. Jeg skulle kun være mig selv. Og det var jo selvfølgelig min tanke om, at jeg malede lidt selv og lavede selv nogle streger. Og det er jo selvfølgelig, at her skulle jeg nu lige styre det der. Det blev sommer, og det, hvad skal man sige, var lidt, det var ikke, kom ikke så mange i sådan en nystartet galleri, og det er jo heller ikke sådan lige et sted, at alle bryder ind og kommer der. Men så blev jeg spurgt efter, om ikke jeg kunne tænke mig, at det var nogle andre, der kom ind og udstille hos mig. Nej, det var det ikke, for jeg var så selvfed, egoistisk, at det skulle jeg nok styre. Men jeg besluttede så, at vi skulle have nogen ind, men lige dengang, at jeg brød den der meget, meget egoistiske holdning til det, der kunne jeg godt se, hvis jeg skal også have kunder til at komme til mig, nogen ind og se vores kunst, så skal jeg også bruge nogle andre. Og ikke fordi jeg altid har haft et meget menneskeligt forhold til alle mennesker, og vil gerne hjælpe alle de mennesker, jeg kan komme til at hjælpe. Men det ramte mig lige nøjagtigt. Her har jeg chancen for, hvis nu jeg kan bruge en anden part også, til at bringe nogle flere kunder ned i butikken. Så det første projekt, vi gik i gang med, det var lige efter, der var hvorfor tager ansvar. Det gør vi alle sammen herinde, ikke også? Alle tager ansvar herinde, ikke også? Og man tænker om, at man gerne vil støtte nogle andre mennesker. Husk det hver dag. For vi vil gerne have glade øjne. Og det har vi nede hos os. Fordi vi vil gøre en forskel. Det første projekt, som jeg siger, vi gik i gang med her, det var Haiti. Der var lige sket en lille katastrofe dernede. Og jeg kom i kontakt med noget, der hedder Galleri Haiti, som havde en masse værker fra Haiti, som han havde til at lægge inde på et loft, og så siger jeg til ham, jamen Peter, hvad for fanden tager vi gør det? Og så udlodder vi et maleri af de her kunstnere. Vi ved ikke engang, de lever i dag. Det ved vi ikke, om dem vi havde for de malerier. De kunne godt ske, at de var døde, eller hvad ved jeg, under katastrofen. Og vi besluttede så, at give 20% på hver pris, det blev værket blev solgt, og vi gav så også udløbet ved et, hvor man kunne købe en lod, således at man havde en chance for at få noget med ud for de penge, man brugte. Og jeg kunne godt mærke, at de begyndte ligesom at rykke lidt på den gode side til mig også. At jeg lige begyndte folk at have en anden indstilling til galleri B, end den der selvegoistiske jeg havde. Så vi gik jo videre, og jeg begyndte lige pludselig, når mennesker kom ned til mig. Så kommer der en ung pige, Annemette Juhl, som I måske kender. Hun har malet, hun har haft et hårdt liv, hun har været selvskader, og hun er kommet ud af det. Og Annemette kommer ned til mig og siger, Poul Erik, jeg vil gerne lov at udstille, for jeg vil gerne videre nu. Jeg vil tænke, at vi laver en lodtrækning om at donere nogle penge til LMS derinde. Og jeg forlangte af hende, at hun skulle komme og holde 3 foredrag i perioden nede hos mig, og fortælle, hvad betød det at komme ud af de her frygtelige at være selvskader. Det gjorde hun. Vi fik en fantastisk succes med det. Vi havde masser af mennesker nede, og dem, der kom ned, de skulle høre foredrag, de skulle give 20 kroner, så fik de et glas vin, og så de penge gik også til LMS. Det var også en af de ting, jeg kunne mærke. Det begyndte egentlig at være en vi bliver mere og mere kendt på grund af de her ting, vi gjorde. Jeg skal ikke heller ikke være ked af, at pressen har også været flink med os. Slet ingen tvivl om det. Så vi gik over, og lige inden jul, der var vi 4 kunstnere, der gik en dag, så vi maler skulle lige maleri. Og der havde man meget omtanke om, at egentlig møder lige op til jul i 2011 der, nej 10 var det, skulle ud og opleve nogle ting. Vi brotlåede det der maleri, og give pengene til de enige møder der. Og mit krav det var, at de skulle ud i byen og se noget kunst, for at få de her penge, som vi har doneret. Så det gør jeg også endnu mere. Altså her er jeg ved at få noget ud af at være ikke den egoistiske. Jeg får lige pludselig en masse positiv respons ud af det. Fordi at vi bliver mere og mere kendt af det. Så man kan sige, at hele tiden bliver det win-win-win situation. For det vi har gjort i stedet for, den her egoistiske dreng, der sidder nede i galleriet dernede. Vi havde en fotograf, som havde en udstilling nede hos os. Hans hustru var desværre lige gået hen og død af kræft. Han kommer så og siger, til den her udstilling vil jeg egentlig gerne udlodde et af mine fotografier,
som så skal gå til kræftens bekæmpelse. Og det vi gør, det er jo at sige, vi udlodder et maleri og siger, du giver 150 kroner eller 50 kroner til sådan et lod, og så trækker vi lod om det. Og her var det sådan en glad vinder, der fik et smukt værk. Og så bidrager vi også til, at det var nogle mennesker, der fik glæde af det. Det var det vigtigste for os. Vi har et andet projekt. Det var noget, jeg havde sådan en lidt sindssyg idé her sidste år, den 28. maj. Jeg ville både lave noget dramakunst op i byen, op i Roskilde. Jeg ville lave påstand om, at vi er så egoistiske, at vi ikke engang lægger mærke til, hvad der sker omkring os. Jeg gik med nogle tanker om, at jeg ville skyde et får op på Stændertorvet. Rent fysisk gjorde vi det ikke, men vi var inde bag et rækværk der. Og så tænkte jeg, hvordan kan jeg så løse det her selv? Jeg skulle selv stå og male. Jeg skulle selv være aktiv i det. Så slog det mig. Der er nogle natteravn, som forstår det, som mange mennesker ikke forstår. De går hen og lytter. Det er jo ikke lovens håndhæver, men det er jo dem, der går over bag busken, hvis de hører noget støj. De er jo ikke bange for at hjælpe. Jeg ved godt, de går tre af gangen derude, men det er fair nok, Claus. Men det var i det, det var, at lige pludselig kunne jeg se, de her kunne egentlig connecte utrolig meget. At de kunne gå og passe på de her skafot, vi har lavet der, og det hegn der. Og lige pludselig kunne man se, der var nogle mennesker, der gik pas på os. Og for øvrigt skulle man give 5 kroner til Dyrenes Beskyttelse, for at komme ind for at se, hvad der skete derinde. Det, der skete derinde, det var, at jeg havde en, der sad og spillet på noget musik. Jeg havde fået lavet en lydeffekt med et får. Det blev skudt. Det lød som virkelig knald, som et riffelskud i byen. Og jeg tænkte, nu skal vi se, hvor mange vil så træske ind bagved og se, hvad der sker derinde. Fordi der sad en mand med gitter i, hvad skal man sige, kjole og hvidt, eller i smoking. Helle var kuki, hun stod og var nøgen og udstillet, og jeg stod og malede et maleri derinde. Så kontrasten mod, at man hørte et skud ude på gaden, ville man så gå ind og se, hvad der skete derinde. Der var cirka 100 mennesker inde at se det. Men jeg tog her for det her filme, og jeg ser de mennesker, der bare går forbi og hører et skud på gaden. Man går bare videre. Og jeg ved i hvert fald, at det er der, jeg begynder at røre og sige, har jeg ret i, at vi er for egoistisk? Vi tænker ikke engang over, at hvis det sker naboen lige derovre, går vi så over og kigger, eller hvad gør vi? Så der var natteravnen de store, fantastiske, vi havde, og så skete jo lige pludselig en dag, det dumper ind, at der var nogen, der ville have nogen i en butiksvindue nede hos os, og jeg var den første, der sagde ja til Signe, at jeg ville gerne have natteravnen. De havde godt nok gået et andet sted hen også, men de kunne godt være 2 steder. Vi reklamerede for dem. Vi havde vinduer der, det er ikke så godt et billede, men vi havde deres tøj oppe at hænge, og vi havde kongen for en dag op på Stændertorvet, der reklamerede vi også lidt for dem. Og så tog vi jo, der er så lige et billede, hvor jeg står og maler, og det udlodder vi. Hvor det beløb, det kom til rådighed der, fik natteravnen også. Og der var en lille heldig vinder, det vandt det der. Så prøver jeg lige at lave et lille maleri op på Stændertorvet til Turismens Dag. Og der havde jeg så også sagt, jamen det her maleri her, det er 10 meter i højden og 3 meter og 20 i bredden. Det kunne godt sejle noget et stort skib. Så det var Claus, han var op og hjælpe med at skulle hænge det op. Og jeg tror, han skulle op lige sådan 5 minutter. Men han var lige et par timer. Og I kan se, han står også over bag, vi vil reklamere for den. Det vi har så gjort, det er, at vi går ud og skal det der maleri i stykker. De hang 7 timer. Kommer aldrig op igen mere. De bliver solgt i 90x90 cm. Og jeg skal fortælle jer, vi har mange endnu af dem. Og de bliver solgt for 700 kroner. Det er billigt. Og de 600 kroner går til natteravnen. Tænk over det. Så, men jeg vil sige, det her, der fik virkelig det, at man havde en forening, man havde nogle mennesker, som lavede så kæmpe stykke arbejde. Jeg snakker kun til sine. Og at, hvad hedder det, at her gik kunst, og de her ting lige pludselig op i en højere enhed. Hvad har vi så også gjort? Vi har givet nogle penge til Dyrenes Beskyttelse, det gør vi stadigvæk. Den der lille borgerlige har dernede, der gjorde vi til jul. Der holdt jeg nogle konjaksmalinger, jeg holdt nogle voksmaling, jeg holdt portvinsmalinger. Det kostede ingenting. Men når man gik ud
Så sagde jeg til ham, det står altså lige en lille bøt der til dyrens beskyttelse der. Der må I godt lægge noget penge i. Og det er også en af de der måder, jeg mener, at vi kan hjælpe hinanden på, ved at sige, at vi alle sammen er aktive. Alle får en glæde ud. Vi har endda sågar mennesker, der kom ind og sagde, vi vil godt lige give noget penge til dyrens beskyttelse. Så begynder vi at... Og jeg kan jo mærke, at den glæde, vi har fået ved at blive kendt på det her, ved at jeg ændrer min egen egoistiske måde, det var fantastisk. Det sidste, jeg vil sige, vi vil gerne støtte fremover. Det vil vi. Men vi stiller krav om det. Vi stiller krav om, det er også nogen, der er klar til at gå ud og hjælpe nogle andre med det. Det er ikke noget, man bare lige kan sige, nu får vi en pose penge her, men hvad vil du gøre for nogle andre også? Tak for det. Jamen, for 6 år siden, der startede jeg i Body Shop. Vidste ikke rigtig lige, hvad det var, og hvad jeg gik ind til. Jeg skulle bare tjene penge. Så det var sådan stort for mig at finde ud af, at vi står for rigtig, rigtig mange ting. Det er bare at gå på arbejde hver dag og kan gøre en forskel for sig selv, for alle mennesker, for alle de ting, vi samarbejder med. Det er en helt vildt stor ære. Og det drejer sig om ganske små ting. Som sagt, så er vi jo Body Shop. Vi forhandler hudpleje, kosmetik, kropspleje, skønhed. Sælger masser af produkter, cremer, hvad det kan være. Vi har en masse værdier, som også indeholder os. Vi har Community Fair Trade handelsprogrammer. Alle kender jo til Fair Trade. Vi har noget, der hedder Community Fair Trade, hvor vi simpelthen dropper mellemhandel og handler direkte med samfundet i nød. Blandt andet får vi økologisk alkohol igennem vores Community Fair Trade handelsprogram fra Ecuador, hvor vi simpelthen samarbejder med det her kooperativ for, at de kan sætte kvinder, børn, mænd, hvad det kan være i arbejde, for at vi kan bygge skoler, samfund, og alle bliver støttet på en eller anden måde. Ligeledes har vi for hver gang, man handler bodycremer, som indeholder Community Fair Trade ingredienser, så støtter man for eksempel kvinder i Ghana igennem et kooperativ, hvor de igen bliver selvstændige kvinder til at gå ud, sætte deres børn i skole, kan være selvstændige, komme ud af hjemmet, og så simpelthen støtte hele samfundet, og deres familie selvfølgelig også. Så er det hele samfundet, vi også går ind og støtter via, det kan være vandanlæg, det kan være skolegang igen, det kan være medicin, blandt andet i Ghana og sådan noget, er der jo meget med HIV/AIDS, der går man jo også ind og supporter lidt på det. Vi er imod dyreforsøg også. Det vil sige, at ingen produkter, vi har, er testet på dyr overhovedet. Vi bruger frivillige forsøgspersoner eller syntetisk fremstillet menneskehud, blandt andet. Så har vi en værdi også, som hedder menneskerettigheder, hvilket er en rigtig vigtig del også at tage med. Der kan jeg sige, at vi havde en kampagne for det sidste år, som kørte i 3 år, der hedder Stop Sexhandel af Børn og Unge, som gik ud på, at de simpelthen solgte både håndcremer og tasker og donerede bare penge generelt, hvor overskud gik direkte til de her kampagner, som var i samarbejde med Egpact, som også er en fond, der hjælper for det. Og der har vi også haft en underskriftsindsamling, hvor vi havde 4 punkter, vi gerne ville ændre. Blandt andet omkring lovgivningen af dem, der sælger børn, blandt andet i Rumænien og Afrika og de forskellige steder, at de skulle straffes hårdere frem for det, de får, og at man skulle hjælpe ofrene til at komme ud og komme videre, specielt de her børn og unge, der sliver ødelagt, når de først er blevet solgt til prostitution og kommer ud i dårligt miljø. Og der gik man ind og fik ændret faktisk 3 af de her punkter på underskriftindsamlingen, så det er jo rigtig stort at være med til det. Vi har også vores beskyttelse af planeten, det vil sige, at alt vores emballage, vi bruger i butikken, det bliver genanvendt. Så på den måde går vi også ind og tænker rigtig meget over, hvad vi gør med ingredienser og produkter, og det, at det er genanvendeligt. Genanvendelige papirsposer, genanvendeligt, ja, som sagt, emballage. Den sidste ting, som er en af de store værdier, som jeg synes er rigtig godt at kan stå inden for arbejdet, det er selvværd. Selvværd til, at vi kan gå ud og støtte kvinder, fra Ghana til de selvstændige kvinder, til det, vi gør lokalt her i samfundet. Som sagt, så er det jo frivilligt arbejde, og vi har et fast samarbejde med Roskilde Kvindekrisecenter, hvor vi faktisk flere gange om året tager ned og forkaler de her kvinder,
Det kan være med håndmassage, det kan være makeup, det kan være bare en hyggesnak, spise et kagelej med børnene. Hvad man nu har lyst til, kan man sige. Og bare det at komme ned og vise os dernede og se deres øjne live op, at de lige får lagt en øjenskygge eller læbestift, og man tænker, de er glade. Det er rigtig stort at få lov til med det også. Vi har lige haft butiksåbning for et par måneder siden, den 13. april, hvor vi fik lov til at donere 4.000 direkte til dem, så de kan gå ud og forkæle sig selv med. Så giver vi gerne gaver til dem omkring morsdag. Børnene har jo lidt svært ved at gå ud og forkæle deres forældre selv, så der går vi ind og støtter op om dem. Og simpelthen samler produkter ind fra kunder, der har lyst til at støtte eller selv finder på noget, og så går vi ned og afleverer dem. Blandt andet, da vi havde kvindekampdag 8. marts, der var vi nede med cremer og gaver, fordi det er jo kvinder, og vi er stærke. Og så har vi igen samarbejdet med blandt andet Røde Kors, også igen i kvindekrisecentret, hvor vi samler, det er så flere krisecentre, til at komme ned og få lagt makeup og blive forkælet. Det er lidt større netværk. Og udover det har vi været på Redden i København. Det er så et lidt større projekt, meget tungt emne at komme ind på. Rigtig hårdt at stå inde på selve Istedgade ved Redden og stå og lægge makeup på folk, der er totalt væk på stoffer, prostitueret, diverse. Men bare det, at man kan gå ud, lægge den her makeup, forkæle dem en håndmassage og vise, at jamen, vi er der altså også for dig, selvom de har valgt et andet liv. Vi har mange produkter udover, som jeg nævnte, håndcremerne til vores kampagne mod sexhandel af børn og unge. Vi sælger blandt andet tasker, der hedder Back for Life, som støtter vores Children on Edge, hedder det. Det er sådan en børnefond, kan man sige, hvor vi faktisk støtter penge direkte også til børn i Rumænien, som også er tvunget af gadesalg og prostitution og diverse. Så det er sådan lidt det, vi går ud og gør af de forskellige ting, hvilket er fantastisk at få lov til, og jeg synes, det er rigtig dejligt igen de sidste 6 år at kunne få lov at fortsætte det gode arbejde. Så det glæder jeg mig til at kunne fortsætte videre med alle jer. Jamen, som sagt, så er mit navn Rune. Jeg kommer fra advokatfirmaet Tom Emil Christiansen. Det er et advokatfirma med 150 medarbejdere, et af de større firmaer her i landet. Jeg kommer fra vores afdeling i Roskilde. Vi har til huse ude på Københavnsvej, hvor vi sidder en 14-15-16 mennesker. Jeg vil jo gerne, at jeg i dag kunne stå her og sige, at vi også i vores forretning har en formuleret CSR-politik. Men der må jeg så beklage og sige, at det har vi ikke. Vi yder et stykke arbejde, et stykke frivilligt arbejde på forskellige vis for nogle organisationer rundt omkring i landet. Men det er ikke noget, der er styret, det er ikke noget, der er kontrolleret. Det er nogle opgaver, vi går ind ad hoc og er så løsbetonet. I Roskilde kan jeg sige, at der har jeg en kollega, der laver noget arbejde for Psykiatrifonden. Hun laver også noget arbejde for Nyreforeningen. Og det er arbejde, der kan bestå i noget telefonisk rådgivning omkring nogle juridiske problemstillinger. Folk, der ringer ind, jamen, så kan de få lov til gratis at få en forløbig rådgivning. Yderligere så ved jeg også, at hun bistår nogen, der gerne vil donere til de her foreninger. Den bistår hun også med at udfærdige et gavebrev. Jamen der har jeg også igen lidt ved en tilfældighed været involveret i forskellige former for frivilligt arbejde. Dels har jeg været involveret i at søge at hjælpe en lokal idrætsklub, der var kommet i økonomisk uføre. De havde ikke penge til selv at tale for en advokat, og så rettede de henvendelse til os for at høre, om vi måske kunne frivilligt gå ind og yde lidt bistand med henblik på måske at hjælpe foreningen på veje. Derudover så har jeg været meget involveret i arbejdet omkring en fond, der hedder Refugees United. Det er sådan set den fond, jeg er kommet for at fortælle lidt om i dag. Der er måske ikke så mange af jer, der kender den. Det er ikke en fond, der har været markedsført særlig meget i Danmark. Men for
5 år siden, tror jeg det er, der blev jeg kontaktet af 2 unge fyre, som af forskellige årsager havde fået det ønske, at de gerne ville forsøge at hjælpe verdens flygtninge til at finde hinanden igen. Efter en krig, efter en naturkatastrofe, ja, der kan være mange grunde til, at folk er blevet flygtninge, og folk er blevet adskilt, og familier er blevet adskilt fra hinanden. Og det lød jo meget ambitiøst, jeg tænkte, hvordan pokker når vi i mål med den opgave. Her sidder vi 4 rundt om et bord og har til formål at eller som en mission at forsøge at hjælpe verdens flygtninge til at kunne finde hinanden. De var der jo helt overbevist om, at den opgave den skulle vi nok få løftet. Og vi gik i krig. Vi startede med at tage kontakt til nogle danske virksomheder og præsenterede dem for ideen, og heldigvis så lykkedes det at få nogle af de større danske virksomheder til at donere penge til at få opstartet en fond. Vores opgave i den forbindelse, det var så, at vi stillede juridisk kapacitet til rådighed, vederlagsfrit, og har så i den forgangne periode lagt 100 timer i arbejdet med dels først og fremmest at få etableret fonden, og efterfølgende som led i udvikling af fonden. Jeg har blandt andet siddet i fondens bestyrelse gennem en periode, og i dag der sidder jeg så i fondens bestyrelse i USA og yder løbende fonden juridisk rådgivning, alt efter som der nu måtte opstå problemer undervejs. Refugees United er i dag en fond, der har fået skabt en IT-platform, som gør, at flygtninge rundt omkring i verdens flygtningelejre har mulighed for, ude i de enkelte flygtningelejre, at registrere sig. Der bliver stillet noget IT-udstyr op, og der har de så mulighed for at gå ind og registrere sig, og så håbe på, at der måske er et familiemedlem i en anden flygtningelejr, eller måske i samme flygtningelejr, eller nogen, som ikke længere er flygtningelejr, men måske er kommet videre i deres tilværelse, og som bare bor i et andet sted i verden, at de har mulighed for, at via den her IT-platform, at finde hinanden. Der kom i sidste måned et nyhedsbrev ud, og jeg har en kopi af det, som jeg lægger, så jeg skal være velkommen til at tage med jer. Hvor man stolt kunne meddele, at nu havde 100.000 brugere registreret sig på den her IT-platform. Og for 2 år siden, der begyndte de første succeshistorier også at melde sig og give resultater. Flere og flere flygtninge har fundet hinanden via den her platform. Og det er selvfølgelig glædeligt, ikke blot for de 2 unge fyre, som havde den her, synes jeg, meget vilde ambition, men selvfølgelig også for os, som har været med på sidelinjen i forbindelse med udviklingen af fonden. Det er i dag en fond, som har haft til held at få mange millioner kroner i støtte, og i dag har fonden flere ansatte. Den har hovedkontor i København, men ellers har den afdelinger rundt omkring i verden, hvor den også er baseret meget eller primært på frivillig arbejdskraft fra lokalområdet. Men som sagt, så kan I se lidt mere om Refugees United, den nye newsletter, som jeg har lægger et eller andet sted, hvor jeg nu kan få lov til det. Og så kan I ellers også gå ind på deres hjemmeside og høre mere om fonden. Ja. Tusind tak, Signe. Jeg vil som sagt fortælle en lille smule om, hvad Signe Business Connection er for en størrelse. Jeg hedder John Mehl og sidder som erhvervsudviklingschef. Vi holder til nede på Stændertorvet, og vi er egentlig en turist- og erhvervsfremmende organisation for Roskilde og Lejre kommuner. Det vil sige, at vi arbejder i de 2 kommuners interesse med at gøre, hvad vi kan for at dels lokke turister til området, og dels hjælpe eksisterende virksomheder og iværksættere med at vokse og blive bedre. Vi er også en netværksorganisation. Vi arbejder inden for forskellige værdiskabende netværk for vores virksomheder. Og så prøver vi at knytte
tættere bånd mellem alle de uddannelsesinstitutioner, vi har her i Roskilde, og erhvervslivet. Koble forskning, uddannelse og erhvervsliv sammen. Vi går ind og arbejder, og også konkret med de direkte virksomheder, som har brug for hjælp og støtte til at vokse, når man har konkrete problemstillinger. Og vi arbejder også med områdets iværksættere. Og vi tror nok, at vi kan hjælpe virksomheder og iværksættere inden for alle brancher. Vi har hjulpet virksomheder lige fra blomsterhandlere til de større eksisterende. Vi kan næsten klare det hele fra pizzaer til pianoer, måske med et par enkelte undtagelser. Så vi har også nogle studerende til stede her i dag. Hvis der er nogen af dem, der har en lille iværksætter i maven og har lyst til nogle råd og vejledning, så er vi også i stand til at hjælpe dem. Vi kører dels nogle regelmæssige iværksætterkurser, og så har vi også tilbud om individuel rådgivning. Det har været veldig spændende at høre de forskellige indlæg her i dag, og også høre Lindas fortælling om, hvordan de forskellige aktører kan arbejde sammen og gøre noget på frivillighedens basis, og hvordan virksomhederne også kan være involveret i det. Jeg er sikker på, at man kan rykke på mange fronter, når der er så stor enhed om det, og så stort vilje til samarbejde. Og corporate social responsibility er jo egentlig noget, som er utrolig meget objektivt. Som Preben nævnte, jamen så sent som i morges, da vi læste vores morgentilvis, hvordan er det pensionskasserne egentlig forvalter vores penge, hos mere eller mindre suspekte regimer i udviklingslandet, det er jo egentlig noget, der berører os. Og det er jo også noget, der berører masser af virksomheder her i lokalområdet, kan vi sige. Uden nødvendigvis, de ved, at det hedder corporate social responsibility. Det hedder måske bare noget andet, men de går altså ud og gør det. Og det er jo egentlig det, der er vigtigt, og det er det, der rykker. Vi har også stor fokus på CSR og social responsibility i Zealand Business Connection. Det har vi dels ved, at vi hjælper virksomhederne, hvor vi kan, dels ved, at vi deltager i arrangementer som det her, og så at vi deltager i nogle netværk. Vi har et godt eksempel på noget, der hedder Zero Carbon Network. Vi deltager i den tredje fase af det her, og det har opnået nogle ganske imponerende resultater. Dels ved at reducere forureningen ved CO2-udslip, og dels ved, at virksomhederne i sidste instans kan spare nogle penge på det her. Det kan godt være lidt svært at sælge sådan et budskab til nogle virksomheder. Der er måske sådan lidt tvivl, hvad er CSR for en mærkelig størrelse, og hvorfor kan I ikke tale dansk, og hvad er Green Business og det ene med det andet. Men det, det egentlig rejser sig om, når vi kommer ned til bundlinjen, det er, hvis man kan fortælle ind, virksomhederne, mindre CO2 er lige med penge i kassen. Så kommer der lige pludselig sådan en forklaringsglimt i øjnene på dem, og så kan de se, at der er en sammenhæng i det, og det er egentlig til gavn og glæde for flere parter. Vi havde også CSR og bæredygtighed inde som et tema på vores store arrangement, store erhvervsdag her. Vi holdt den 10. maj, som nogle af jer måske har hørt om, ude i Roskilde Progress og Erhvervscenter, hvor vi både havde nogle udstillere, som var inde med økologiske varer, der var kaffe, der var chokolade, der var miljøvenlige lamper, halogenlamper. Vi havde et indlæg omkring miljøvenlig opvarmning af virksomheder. Det var faktisk en lokal virksomhed, Jesper fra Badeksperten ude i Lejre, som havde bygget et nyt hus, og ved brug af forskellige alternative energikilder sparede han et eller andet mellem 20-30% på opvarmning. Og det er jo noget, der er interessant for alle virksomheder, som samtidig gavner miljøet. Vi vil gerne prøve at hjælpe de virksomheder, som er interesseret i at gå ind i det her med brug og vejledning. Vi vil også gerne være en lokal kanaliserer for at der sker nogle flere ting her. Og jeg er sikker på, at med så mange organisationer her, som er en vigtig brik i det samme spil, så kan vi også rykke noget her i Roskilde og omegn. Vi vil gerne hjælpe, som sagt, vi er til stede her resten af aftenen. Min udmærkede kollega Maria sidder derovre. Vi har en lille stand herover, hvor vi har nogle brosyrer, nogle flyers, nogle visitkort. Vi kører en lille præsentation på vores computer. Og vi har også en hjemmeside, www.business.dk, hvor I er velkommen til at klikke ind. Så jeg vil sige tusind tak, fordi jeg måtte fortælle lidt om CSR, og så vil jeg ønske jer alle sammen en fortsat god aften. Tak skal I have.